vil jeg godt vise dig noget fra i mandag. Så først godt vise dig to practical jokes. Johannes Langkilde, the most handsome man in Europe, leveret i ugen her. Den her, den er fra i mandags. Masser af jubel blandt de medrejsende nigerianske fans, efter det søndag aften lykkedes for landets fodboldhold at vinde African Nations Cup. Var det ikke billeder, man blev i godt humør? Absolut, og nu du er i gang med den afrikanske fodboldliga, kan du så ikke give mig resultatet på U21-kampen mellem Swaziland og Uganda i sidste uge? Og jeg ved, du lige har siddet i Google den der. Den har du ikke? Nej, det har jeg sgu ikke. Det er svært at arbejde med, ikke? Hvad er det? Den får du senere. Ja, det kan du regne med. Ja, ja. Men hvis man så lavede en practical joke om mandagen, så jeg spørger, har du nogle erfaringer med, er det så, skal man så fortsætte simpelthen også om tirsdagen? Altså, der skal man jo over, kan man sige, latterbumpet. Typisk så vil man være nødt til at lave den practical joke i hvert fald 4-5 gange til, hvor den er virkelig anstrengende, før man kommer tilbage, og den bliver sjov igen. Ikke? Ja. Så nej, jeg vil sige, at man skal nok ikke lave den dagen efter. Hvis man så laver den dagen efter, og den absolut ikke bliver modtaget godt, så skulle man slet ikke have lavet den. Er det det? Det, er lige, det synes jeg er en god betragtning allerede nu. Så synes jeg da næsten, at vi lige skal se, hvordan det så i tirsdag, da The Most Handsome Man in Europe også var sjov, sammen med hans sportsværtinde, Stine Jørgensen. Og når vi er tilbage om ganske kort tid, så kan man komme med kattenes værn på jagt efter vildkatte. Og så, og det er så her, det måske bliver interessant for dig, så skal vi høre om et nyt center, der vil hjælpe folk, der er afhængige af Facebook. Er det interessant for mig? Ja, du er da altid på Facebook. Nå, okay. Det behøver du ikke sige. Ja. Videre. Du skal på Facebook. Ja, okay. Vi skal lige en tur forbi regionen først. Rimelig tør stemning, ikke? Nu kæft, de kommer ikke til at sidde ved samme bord i kantinen de første par måneder. Det tror jeg ikke. The most irritating man in Europe blev han pludselig til. Nej. Jeg har aldrig oplevet så dårlig stemning mellem to mennesker, der skulle have lidt repartee. Det der, det er jo sådan noget, det er jo hyggesnakken, det der. Det er jo det der løse øjeblik. Det er jo joviale, og så skal vi over se giraffen, det sidste indslag i programmet. Ja, ja. Alt sådan noget, ikke? Ja. Ja. Der er da ikke nogen grund til at nævne, jeg kan lide Facebook. Bare fordi vi er 2 millioner mennesker, der er på Facebook. Det er der ikke nogen grund til at nævne. Det gode råd vil også være til Johannes Langel, det er, hvis man skal imponere damerne, at bruge rådet, som du sagde før, prøv at eller stop den. Men, ja, men må jeg ikke lige spørge, altså kan man se det komme? Kan man se det komme, at der er nogen, der siger, det er der ikke nogen grund til at nævne? Når det er Facebook, vi snakker om, det er som, du ved. Det bliver godt være i morgen, og der tror jeg nok, at du måske også kunne sørge for at beskytte huden. Hvorfor siger du det? Hvorfor siger du, at jeg bruger solcreme? Det synes jeg, der er mærkeligt at nævne.